Jeg sagde jo hans foran. Og der overrasker han. Jeg laver hans bagre. Men det er kun lige... Hvad? Den ene af alle har meget svært ved at spille. Nej, jeg havde nok spillet ham rundt hele tiden. Der er jo i foran. Der er mange, der mener, så er der måske så meget. Det er det underarmen, så. Du kan se, om han spiller godt bare. Det er i hvert fald en skade. Foran, der gør så. Så er det albuen. Okay. Ja, hun er faktisk en af Kinas næststørste talenter. Jag liker sättet mellan svenskan och Eller er det fordi, at i Kina det der vi normalt spiller spiller under sin sko. Det er sko, eller? Nå, så er det også kastebolden. Okay, det var sådan noget. Man er fuldstændig skjult. Det er jo helt Det skjulte bliver set. Det er også svært for dommerne at sige op. Han kan få ret lige op. Og så ødelægger vi det for os selv. Okay, det... Der er mange på spillet. Ja, men hvorfor han ser så ulovligt? Hvorfor? Jeg husker, vi så den unge spiller fra Iran. Det er det helt største land. Man kunne det faktisk være fuldstændig op og køre med i hvert fald. Og det skal være fuldstændig, have den helt rigtige spænding og bare være... Det er nok ligesom en sprint hver gang. Jeg synes, at Kogami laver en ret lovlig sav på en måde. Men okay, han er fuldstændig udspillet. Han dropper for et eller andet. Ja, det magt om det. Er det nede, der er klappet eller hvad? Min telefon kan ikke gøre det, så bliver jeg jo det. Han bliver regnet som en af de hurtigste. Han har ikke sagt andet i sin sjov. Den er alt for høj. Hvordan ramte du overhovedet en bagbord? Han er godt alligevel. Hvis du bare kan huske den, og bare kan den eller se den. Det er bare med at lave den samme fejl. Og ikke de samme. Jeg ved ikke, om det var. Så skal han jo vinde den der med baghånden. Den der spiller nu. Jeg tror det er. Nej, den tror jeg.
Ingen klarheden. Hun er sådan Kinas næsten. Næsten lige så god som mig. Jeg tror aldrig, han har vundet en kinesisk. Det er godt, han så. Jeg prøvede ikke egentlig sådan rigtig sygt. Tæt, den der kamp. Men jeg synes, at server har du lov. Det er der mange. Hvorfor? Hvordan kan jeg slippe afsted med det? Jeg skal have så på en eller anden måde, så han kommer ind og ud. Vi har lige noget at snakke om. Du slås bagefter. Du er med ude foran. Det er dommerens skyld. Han pætter den nu. Han pætter den. Det er sjældent. Meget, meget sjældent. Jeg kan ikke høre det. Jeg kan ikke høre det. Jeg finder det på YouTube, men det er meget sjældent det der. Meget, meget sjældent. At de sådan diskuterer så langt. Det bliver 1 ud af 1000 kampe. Det kommer vi ikke til at se mere.